Hej så, har du en webshop eller lignende med rigtig mange kortbetalinger eller mobile pay betalinger, så har vi i Kontolink lavet noget, der hedder opsamling, som kan tage rigtig mange transaktioner og konvertere dem til få posteringer. Det gælder uanset om dit salg skal bogføres ind på en mellemregningskonto, en salgskonto, eller om det skal udligne en åbenstående faktura. Vi gør det på en måde, så banken fortsat stemmer, alle gebyrer bliver bogført korrekt, og det hele sker helt automatisk. Prøv at se med her. Man kan koble Kontolink direkte op på sin indløser, i det her tilfælde Clearhouse, hvor alle transaktioner er hentet. Og der kan jeg altså vælge, hvordan de her forskellige posteringer normalt skal konteres. Det vil sige, payouts kan jeg sætte direkte ind på en bankkonto. Sæt ved salget kan jeg enten smide ind på en mellemregningskonto eller en salgskonto, eller bruge det til at udligne en åbenstående salgsfaktura. Og gebyrerne kan jeg så vælge, at de skal bogføres på en gebyrkonto. Og der kan jeg normalt sætte Kontolink automatisk op til at bogføre de her, lige så snart de kommer ind. Men i det her tilfælde vil vi altså gerne have, at salget og gebyrer bliver opsamlet i månedlige posteringer eller månedlige transaktioner. Så der kan man ind under indstillinger gå ind og vælge opsamling, og så vælger man, hvad er det for nogle kategorier, eller hvad er det for nogle typer af posteringer, man gerne vil have opsamlet. I det her tilfælde har jeg sagt, det er webshop-salg og gebyrer. Når det så er sket, når de er aktiveret, så vil det foregå på den måde, at lige så snart jeg går i gang med at godkende de her forskellige posteringer, så vil den altså i stedet for at bogføre dem over i regnskabssystemet, som kan være Economic, Unikonta, Billy eller Dinero, vil den altså opsamle de her, eller lave de her opsamlingstransaktioner, som bliver lavet med udgangspunkt i den sidste dag i måneden. Første gang har jeg lige bogført godkendt 4 manuelt, og der kan jeg så se, at nu begynder de her opsamlinger at ske på baggrund af dem, jeg har godkendt. Men vi vil jo gerne have, at Kontolink gør det her fuldautomatisk, så nu skal jeg bare lige lære Kontolink, hvordan de her skal bogføres. Og der vil det altså være på den måde, at når jeg har godkendt 5 ens transaktioner, så genkender Kontolink et mønster, og så popper den op og siger, hov, skal jeg ikke godkende det her automatisk fremadrettet, og der vil så altså ske det, at i stedet for at den bliver bogført automatisk, så vil den blive opsamlet automatisk, og det samme gælder med gebyrerne. Der vil den gå ind og genkende det her og sige, nu vil alle gebyrer fremadrettet blive opsamlet til de her månedlige posteringer, lige snart transaktionen er hos indløser. Og der vil altså gå et øjeblik, så vil den håndtere alle de transaktioner, der allerede ligger, og derudover vil den selvfølgelig også automatisk opsamle de her fremtidige posteringer. Nu er der for 2 måneder transaktioner her, så der er både lavet nogle opsamlinger per 30. april og per 31. marts. Payouts vil vi stadigvæk gerne have. Dem ønsker vi sådan set ikke at få opsamlet, fordi dem vil vi gerne have, de stemmer en til en med banken, så der vil vi gerne have en postering svarende til den betaling, der rent faktisk er gået ind på banken, så vi sørger for, at banken altid stemmer også på de her payouts. Men det kan jeg også stadigvæk sætte op til at blive bogført fuldautomatisk, så alt det, der kommer ind ved indløseren, bare bliver håndteret fuldstændig automatisk. Nu er alle transaktionerne blevet håndteret. Nu går jeg ind og siger, at jeg vil gerne bogføre alle mine gebyrer for marts måned alt salget for marts måned på en samlet postering over i mit regnskabssystem. Og som sagt, det her virker uanset om det er Economic, Unikonta, Billy eller Dinero. Og nu har jeg altså bogført de her salg og gebyrer, så hopper jeg over i min cashglade i Economic, og så kan jeg nu se, at transaktionen ligger herover. Og så uanset om det havde været 1000 transaktioner, der havde været hos min indløser, så vil det altså blive til den 15-20 posteringer i regnskabssystemet. Og det vil selvfølgelig fungere på den måde, at det bilag, som vi genererer og vedhæfter postering, det kan man altså se over i regnskabssystemet. Det bliver vedhæftet som pdf med alle de transaktioner, der hører til, så man altid kan finde de enkelte posteringer. Så har jeg altså virkelig reduceret antallet af posteringer i mit regnskabssystem, samtidig med at jeg får et fuldt månedligt rapport overblik over, hvad der bliver bogført af salg og gebyrer inde på de enkelte konti for mit webshop eller online salg. Det er smart. Hej.